bage dine egne rundstykker eller horn og gifler, det er den samme dej, det kommer fra, og det er et dejligt morgenbrød. Ole han viser dig, hvordan du laver det, så det bliver rigtig flot. Man døber dig lige i birkes. Velbekomme. Velkommen igen til Bag med Ole i vores brødtema. Ole, hvad skal vi lave i dag? En helt klassisk rundstykke skal vi prøve. Ja, og når man laver rundstykker, Ole, hvad er så vigtigt? Det er, at man har nogle gode ingredienser. Vi skal have noget rigtig god mel, og der har vi fået fat i noget Tipo 00 i dag. Det er italiensk stærk hvedemel. Og ellers er der ikke nogen hemmelige her med rundstykker. Fine, gode ingredienser. Ja, de må jo gerne være, der må jo gerne være lidt bid i, jo. Ja. Ja, det bliver der. Det gør der. Ja, og det bliver nemt. Og vi prøver. Det lover du, at det bliver nemt. Det kan du tro. Ja, det er godt. Vi skal have lidt mælk, lidt fingerlunken mælk. Det har vi lige lunet over på vores komfur. Og vi skal have en par gær. Og det skal vi lige have opløst lidt. Ja. Det er helt, det er bedst at bruge helt frisk, ikke? Jo, det er. Så skal vi have noget smør. 25 gram smør. Har vi her. Og lidt sukker. Og en teskefuld salt. Indtil videre så holder du, hvad du lover, at det er nemt. Og som vi talte om, sådan cirka 500 gram mel. Ja, og det var det her Tipo 00 mel, som hæver rigtig godt. Der er forskel på, hvor stærkt mel er, så. Så vi lige lader lidt blive tilbage. Jeps. Og så skal vi have det over på maskinen. Og Ole, vi skal have det sidste mel i, eller hvad? Det skal vi. Ja. Fordi den er lige blød nok, den sætter fast i fingrene. Den skal kunne slippe fingrene, men stadigvæk være blød. Man plejer at sige til en gærdej, at man har 2 minutter til at få den samlet til den rigtige konsistens, og så kører man den 2 minutter langsomt, og så 4 minutter hurtigt. Ja. Vi skal prøve at lave noget fra min læretid. Vi laver et horn, og vi laver et gifler, og det er noget, man ikke ser ret tit mere, men vi prøver. Og det er baseret på den der rundstykdej? Det er rundstykdejen plus et æg. Ja. Dejen hæver under viskestykke til dobbelt størrelse, og så tager Ole den og deler den i 3 akkurat lige store klumper. Hver klump tager han og deler videre ud i 4 mindre stykker, og så bearbejder han dem alt efter, hvad det er, det færdige resultat skal blive til. Rundstykker skal selvfølgelig være runde. De er her, ja. Her der laver vi horn. De skal være lidt bredere heroppe. Laver ligesom en gulerod, men lidt bredere heroppe. Og her har vi til gifler. De er ikke lige så tykke op foran, men stadigvæk som en gulerod. Skal vi prøve? Ja. Tager og ruller den ud lidt, og så holder vi under her, så vi kan trække samtidig med, at vi ruller. Hele tiden træk i snippen der. Og når vi lægger den på plade, så sørger vi for, at snippen den ligger under. For ellers, når den hæver, så ja. Åbner den sig. Ja. Nu bliver den liggende. Ja. De hæver godt, Ole. Det er de. Ja. Ja, Ole, der er ikke så meget at sige om det her, jo. Det er der ikke. Vi har lavet 3 varianter af morgenbrød. Horn og gifler og rundstykker. Velbekomme. Tak.